Værsgo. Okay. Prøv lige at slå den ud. Kan du lige gøre det? Så Brian, det tager du der. Der er bare et inde på Berlins side. Der er også syd på. Der er bare en, der har syd på. Ja. Men det kan ikke gøres hurtigt. Nej, det kan det ikke. Hvad hedder det, Brian? Ok, at vi at så får vi ham lige til at slå det sammen til sidst. Prøv lidt tættere på. Ja, det går herover. Ja. Hvor mange sælger der af dem her om året? Og stykker. Ikke mere? Nej. Hvorfor ikke? Det er nicheprodukt, det er dyre produkt. Ja. For det er også rigtig godt. Ja. Hvem sælger du det til? Journalister, eller hvad? Journalister og folk, der sætter bilen ud på bilen og kører ind på cykel. Ja. For at undgå trafikkører og sådan noget. Har du solgt det til journalister før? Ja. Der er så både til Politikken og Journalistposten. Hvad bruger journalister det til? Det ved jeg ikke, hvad du bruger det. Det var godt. Så kan du sige, hvad jeg bruger det til, som hvad hedder det? Ja. Hvis jeg er udsendt medarbejder til et eller andet, ikke så 14 dage i London. Ja. Og så er det meget rart at have sin egen cykel med. Ja. Og man kender den. Det kører rigtig godt. Ja. Hvad koster sådan en flytter? De ligger jo bare, de ligger omkring 7.000 op ad. Ja. Det er så, det skal have. Det bliver rigtig dyrt, at skal tjene på. Ja. Så, men kun et par stykker om året? Ja, der var nogle år, der er så nogle flere, men det er lidt over noget. Ja. Er det på vej ned der, eller hvad? Ja, det er prisen, der gør det, ikke? Ja. Okay. Det er jo rigtig, det kunne være en rigtig entusiast. Det kan godt være det. Men bare, hvis nu man tager foldecykler, i hvilken ende ligger den her sådan kvalitet? Det er den bedste, du kan få. Det er det? Ja, det er absolut. Hvad med de der hånd eller der huner, hvordan pokker der man siger, hvor gode er de sammenligning? Jeg ved ikke, jeg har ikke prøvet det. Nej. Så kan man købe nogle i Bilka. Ja, det er noget, jeg skal om. Er det det? Ja. Hvad er der galt med dem? De rasler, der er også mange led på, fordi det er jo meget ustabilt at køre på. Men den her, hvad er det gode ved den cykel? Den kører faktisk stort set som en almindelig cykel og sådan en skive. Ja. Og sådan let, og så ruller den rigtig godt. Så er det nemmere også. Prøv du bare at slå den sammen. Der er bare kommet en ny finesse på den nye udgave. Og så bagenden bliver låst. Hvordan?